video. I den her video, der skal jeg lave mega mange challenges, så lad os bare egentlig komme i gang med videoen. Første challenge. Mel challenge. Nummer 2 challenge. Krydderi challenge. Nummer 3 challenge. Kanel challenge. Aller sidste challenge for i dag. Ice Bucket challenge. Så YouTube, tak fordi I så med i denne video. Jeg håber I kunne lide videoen. Vi ses måske i næste video. Like, subscribe. Vi mangler 2 abonnenter for 100, så der kommer en 100 subs special, når vi runder 100 subs. Tak fordi I så med.